Hos Higas Etiket har vi specialiseret os inden for kontrol- og merchandise-armbånd, også kaldet støttearmbånd. Skal du holde fest, festival eller et andet arrangement, så har vi et bredt udvalg af armbånd. Med armbånd i eget design, så opnår du den optimale sikkerhed, da det kun er det inviterede, som kommer ind. Vores mest populære armbånd er vores Festival, Smartlock, silikone og Tyvek-armbånd. Festival-armbånd er et vævet armbånd, hvor du kan få trykt eller vævet dit logo på, og som lukkes med en tang. Smartlock-armbåndet er et vævet armbånd med et unikt luk-let-system, som lukkes uden brug af værktøj. Silikonearmbåndene er meget populære som støttearmbånd og fås i både voksen- og børnestørrelse. De fås med logo og i farver, alt efter dit ønske. Tyvek-armbånd, også kaldet papirarmbånd, er et super billigt produkt. De leveres med en selvklæbende slids, som gør monteringen simpel og hurtig og uden værktøj. De fås uden tekst, med tekst eller med logo. Se flere informationer under de enkelte produkter, og god fornøjelse.